Velkommen alle sammen til denne valgudsendelse her i Nuuk, GU. Og velkommen til alle, der er mødt op, og det er formændene for de to største partier, vi har til denne udsendelse, Sara Olsvig, Inuit Ataqatigiit og Kim Kielsen, Siumut. Ha' en rigtig god debataften til alle seerne og tilstedeværende. Jeg skal lige fortælle de danske lyttere og seere, at den her debat mellem lederne af de to største partier heroppe simultantolkes til dansk på KNR2 på KNR TV 2. Det som rinder sig lige på. Valgdagen er lige over hovedet på os. Hvis der er nogen vælgere, som er i tvivl om, hvem de skal stemme på, så kan vi da i hvert fald sige, at den største ting, der skiller parterne ad, altså Siumut og Atassut, det handler jo om uranudvinding inden for råstofferne. Men vi har jo fundet ud af, at dette ikke længere er noget, der skiller parterne ad. Til gengæld så har vi jo så hørt borgmester i kommunen Kujalleq, Gister P. Isaksen, som mener, at man hurtigst muligt bør give en udvindingstilladelse til Greenland Minerals og And Energy GME og Tanbreeze i forhold til udvinding fra Kvanefjeldet og Kringlerne. Er man lige ved at give en tilladelse, Kim Kielsen? Altså, hvis vi følger råstofloven, så står der jo der, hvilke forskellige krav, der skal opfyldes, inden man kan få en tilladelse. Og før man overhovedet får en udvindingstilladelse, så foregår der også en masse efterforskningsundersøgelser og med mange andre ting. Men Gister P. Isaksen, hun skriver også på sådan en måde, som om, at disse selskaber, Tanbreeze blandt andet, har fået en dårligere behandling eller en forskelsbehandling sammenlignet med andre. Er det tilfældet? Nej, det er ikke tilfældet. Naalakkersuisut skal jo holde øje med, om alle ting foregår efter reglerne, og som loven siger. Med hensyn til udvinding af mineraler, jamen så er der en masse ting, der skal opfyldes, lige så vel som der også er en del miljømæssige hensyn, og også hvilke forskellige konsekvenser der kan være for både sundhed, miljø, men også for samfund som sådan, der ligger i nærheden. Og det er alle disse ting, som skal være på plads, før man overhovedet kan regne med at få en tilladelse. Og hvis ikke man har opfyldt alle de krav, der bliver stillet, jamen så kan man ikke få en tilladelse til noget som helst. Fra Siumut har vi klart og tydeligt sagt, at råstofferne skal være en fjerde økonomisk søjle for Grønland. Så derfor så handler det om, at vi skal have gang i råstofferne og udvinding af dem. Vi ved jo, at der på international plan er stor eftersøgning efter især sjældne mineraler. Og vi ved også, at der er nogle gode priser på mange af de sjældne jordarter. Vi ved også, at der i Sydgrønland er rigtig mange, der er arbejdsløse, så vi må gøre et eller andet for at få skabt nogle arbejdspladser til folket i Sydgrønland. Sara Olsvig, I har jo været Naalakkersuisut for specielt mineraler og råstoffer. Altså, borgmesteren i Kommunen Kujalleq, hun råber jo efter arbejdspladser. Først vil jeg gerne sige tak til invitationen, og jeg vil også gerne sige tak til Kim Kielsen for, at det er første gang, vi skal mødes her. For om et par dage skal vi til valg, og dagen efter så skal vi i gang med at sætte os sammen. Det handler jo om det, som borgerne efterspørger, nemlig et stabilt Naalakkersuisut styre, og det er det, som vi skal sørge for kommer til at ske
Og jeg vil også gerne tilføje, at i forhold til mineralerne, mens vi har siddet med ansvar, så har vi udviklet en hel del på det her område. Vi har givet en masse forskellige tilladelser, og vi ved, at der er en masse hjemmehørende, som har søgt tilladelser og fået tilladelser. Og det skal også være dem, vi skal sætte vores lid til på et senere tidspunkt, når indtægterne begynder at komme. Jeg synes også, at jeg kan sige, at selvom vi ikke er de samme partier og har uenigheder, jamen så har vi jo vist, at vi kan finde hinanden og indgå kompromiser også i et naalakkersuisut-samarbejde. Og jeg vil også gerne tilføje, at det ikke kun er mellem Siumut og IA, at der er forskel på holdninger i forhold til mineraludvinding og uran. Hvis vi kommer i spidsen efter valget, så handler det om, at vi ønsker at skabe et endnu mere stabilt fundament for det naalakkersuisut-styre, der kommer til at se dagens lys. Vi ved jo, at fiskerne har vist, at man kan fiske, og at man kan være med til at skabe indtægter til landskassen. Og nu skal vi også vise, at vi kan skabe politisk stabilitet. Ja, vi vender tilbage til fiskeriet, men der er cirka 800 i Narsaq, og der er cirka 500, der er arbejdsløse. Det vil sige 7,5% cirka arbejdsledighed i Sydgrønland. Altså, det er et højt tal, og i forhold til GME og Tanbreeze, der står og er klar til at gå i gang på startknappen. Har du andre muligheder, du kan pege på? Det går jo ikke så godt i kommunen nede i Sydgrønland. Ja, som vi allerede har sagt, så går det jo altså ikke særlig godt i Sydgrønland og de forskellige kommuner, og derfor har vi også sagt, at finanserne skal op og køre. Cirka 25.000 er nødt til at blive spredt ud til forskellige kommuner, således at erhvervslivet også selv kan komme op og køre, for de ved selv, hvordan de forskellige områder fungerer bedst. Og der kan jeg sige, at hver kommune, og der har vi altså virkelig nogle udfordringer, og trafikken, det fra trafikale forhold, ældre og gravide med mere, de har også forfærdelige forhold, så vi har en masse, vi skal løfte, og derfor rækker vi hånden ud og vil gerne samarbejde omkring de trafikale forhold, der i Sydgrønland. Selvfølgelig skal vi også have en landingsbane i Qaqortoq, en lufthavn. Kim? Ja, jeg er rigtig glad for at høre, hvad det er, der bliver sagt omkring mineraler. Ja. Vi skal huske, at det var en koalition, det var et samarbejde. Siumut sad i fronten i de forskellige samarbejder. Partiet er det største. Vi sidder i front, og vi har rækket hånden ud, og vi har samarbejdet, og vi har også samarbejdet med andre. Derfor så vil jeg gerne lige sige, så betyder det jo ikke så meget, hvem der sidder hvor, fra hvilket parti. Arbejdet skal koordineres, og som også man var inde på ganske kort med fiskeriet, så var det siden 2009 i 27. juli i 2012 i Nordgrønland, hvor fiskeriet blev stoppet, og indhandlingen stoppede fra dag til dag inden for det erhverv. De steder, hvor der var sælskindsindhandling med mere, de blev også standset. Bygderne og de forskellige fanger, de har været virkelig hårde vilkår, de har levet under. Det skal vi altså lige huske. Derfor skal vi også huske her, de forhold, der er gældende her, og i forhold til, jeg skal nok vende tilbage til mineralområdet. I forhold til mineralområdet, ja, så er der forundersøgelser. Der har været forundersøgelser. De skal foregå, og alle partierne har været enige om, at det er det, og det er den vej, vi skal køre. Og det skal være en af søjlerne, der skal være bærende i økonomien. Men der, hvor vi skilles ad, det er uran. Vi siger ikke, at vi skal have uranminer. Vi vil gerne have, at mineralerne bliver benyttet, så de også har en afsmitning på økonomien i vores land. Jamen, inden for de seneste mange år, så har der i Kommune Kujalleq også været noget erhverv, der har stået i stampe. Og hvis vi kommer ind i fiskeriet, vi kommer også lige ind på, hvad Bingortiddelrefik med Naturinstituttet har været inde at sige. Men altså, når vi kigger på de her forhold, og sådan som Kirsta P. Isaksen har været ude og meget indtrængende sagt, jamen altså, I er nødt til at gøre noget, I er nødt til at gøre en indsats for, at de ressourcer, der ikke bliver forædlet, de skal forædles først, og så skal vi til at skabe arbejdspladser, før de bliver eksporteret, sådan som
Jonathan har sagt det tidligere. Hvordan kan I være med til at leve med de forhold, der er gældende nu? Jamen altså, det, der har været gældende, det er jo selvfølgelig, at der har været nogle hensigter, hvor vi har sagt, jamen, så tager vi de her mineraler op. Vi giver tilladelse til, at de kan tage de her. Jamen, derefter så kom der nogle andre udmeldinger om, at de så også vil tage nogle mineraler op, der har nogle andre arter. Og derfor kom der nogle ændringer, og vi skal holde os til lovgivning, og derfor har vi været nødt til at genvurdere det. Men arbejdspladserne skal være her. Vi kan ikke bare eksportere arbejdspladser, vi kan ikke bare eksportere indkomster, potentielle indtægter. Vi kan ikke bare blive ved med at sige, at vi eksporterer alt med værdi, og på den anden side ikke være med til, at arbejdspladserne bliver skabt, og arbejdspladserne ikke bliver bemandet med de lokale. Derfor har vi sagt, at vi er nødt til at kigge her, og vi er nødt til at kigge grundigt på, sådan at de forskellige områder, også mine områder, får de flest mulige lokale med i arbejdspladserne. GMI har i forhold til udvindingen og i forhold til miljø og samfundsøkonomiske analyser, jamen de har udmeldt, at de meget snart har de her VVM med mere undersøgelser. Og derfor kan vi jo så kun gisne om, eller tænke os frem til, at der måske kommer en mine. Altså også næste valgperiode, der nu kommer her i næste uge, altså hvad kan I sige i forhold til Sydgrønland? Kommer det til at ske nogle ting? I forhold til de forskellige kommuner er vi nødt til at samarbejde. Ja, her kan vi stå og være uenige, og selvfølgelig er der også en debat, og hvor vi også kan være uenige, men vi er nødt til at gå ind og ordne de trafikale forhold, og vi er nødt til også at kigge på, hvor den bedste udvikling, således at turismen også kan udvikles og forstærkes. De forskellige uddannelsesområder, som kan være mere smidige. Altså det er det første, vi skal. Det er det første, vi skal kigge på. Og jeg vil også gerne her knytte en bemærkning og så sige, i forhold til mineområdet, ja, selvfølgelig betyder det utrolig meget med de forskellige lande, internationale relationer, også i forhold til sjældne arter. I går, eller var det i forgårs, vi hørte via medierne, at der i Japan havde fundet nogle sjældne minearter, og dermed er det også svært at spå om, hvordan udviklingen på de forskellige priser på de mineområder kommer til at udvikle sig. Men vi er også nødt til at kigge på, hvad det er for nogle andre områder, som vi også kan have en aktiv mineaktivitet her. Jeg vil meget hellere se, at guldminen Nalunaq, den kører. Det er flot guld, vi har. Det er vores egne. Der er også andre guldminer, der kører. Og det kunne vi også gøre her. Jamen, Sara, lige her og nu, i den nærmeste fremtid, hvor kan vi hente en aktivitet inden for mineområdet? Omkring Kangerlussuaq i Nordgrønland, der er også andre områder, mineområder, der er potentielle nede i Sydgrønland, hvor der ikke er en begrænsning for, hvornår de kan være aktivt igen. Og her er vi også nødt til at tænke på, at uddannelsesområdet også er nødt til at blive løftet. Vi er også nødt til at højne vores viden omkring mineområdet, og det skal ske parallelt, så vidt muligt. Og derfor så synes jeg også, at det er utrolig vigtigt, at de mineselskaber, der kommer udefra, der er vi også nødt til at kunne møde dem med nogle eksperter, eller i hvert fald nogen, der har en viden omkring de områder, de kommer at arbejde med. Det er jo altså rigtig mange arbejdspladser, det er rigtig mange midler, det her, der er talt om, og derfor er vi også nødt til også at forberede arbejdsressourcerne til, og også have en lyst til at arbejde inden for mineområdet. Så lad os begynde at kigge på, at vi ikke bremser udviklingen, men at vi kigger på nogle områder, der er mere potentielle til at starte. Hvad skal der ske? De nye ting, vi skal vurdere.
læste her forleden dag, at der var nogle vurderinger, der også skal være i forhold til, hvordan det har en påvirkning til samfundet, hvordan det kommer til at påvirke samfundsøkonomien med. Altså de her store selskaber, skal de så vente 4 år mere? Kan de vente 4 år mere på at komme i gang? Jamen det er netop de ansøgninger, de så indsender. Det skal vi nok vurdere det, og de skal selvfølgelig undersøges. Og der er også en ekspertviden, som vi selvfølgelig skal ind og kigge på, og nogle områder, hvor der er nogle arbejdsområder, der nøje skal analyseres. Ja, det er da dejligt at høre. Også i forhold til Inuit Ataqatigiit siger, jamen det er da dejligt at høre, at de gerne vil være med til at bygge en lufthavn, også i Sydgrønland. Det er nu, vi skal til at begynde at udvikle os. Det er dejligt at høre nye toner. Det er lige netop de her, at der er kerneområder, som vi er nødt til at løfte snarest muligt, og vi er nødt til at kigge på det, også i forhold til, hvis vi skal have en mineaktivitet af en eller anden art. Og Nordgrønland for eksempel, der er der altså også 92% af ressourcerne, der kommer fra fiskeriet for eksempel, men vi er nødt til at have en biindtægt. Vi er nødt til at have noget parallelt. Og derfor har vi hele tiden sagt fra Siumut, at jamen, det er dejligt at høre, at Inuit Ataqatigiit nu er med på tonen. Vi vil gerne udvikle turismen. Vi skal tænke på I forhold til at udvikle erhvervene i Grønland, det er jo noget, som selvfølgelig alle partier snakker om og også forholder sig til. Men i forhold til, hvad de vigtigste erhverv er, og hvad er det så? Altså, Sarah, man har snakket om turismeerhvervet og udvikling af det i rigtig mange år. Men altså, hvor stort er den turisterhverv, vi har i dag, og hvor stort skal det være? Og er der plads til udvikling, Kim Kielsen? Ja. Vi har hele tiden været klar i mailet i forhold til, at vi skal udvikle turismeerhverv, men vi skal også udvikle andre erhverv, ligesom fiskeriet også skal udvikles. Men altså det, der er det vigtigste ressource, det er jo sådan set mennesket, og der skal vi altså gøre, hvad vi kan for at løfte og hæve niveauet på de kompetencer, som befolkningen har. I forhold til turisterhvervet, der ved vi, at der er en masse nye planer, og i forhold til at udvikle turistaktiviteterne. Og selvfølgelig er der også sådan nogle ting, som vi skal se på, bliver en forventet indtægt. Så i forhold til at give tilladelser inden for turistaktørerne, så skal man også tænke på de enkelte, der ansøger. Vi har selvfølgelig haft forskellige ting, hvor vi synes, at vi ikke lige var klar til at give tilladelser. Men altså, når vi ser på de enkelte partiers detailholdninger til de enkelte ansøgninger, så er det jo ikke noget i forhold til, at hele Inatsisartut og også Naalakkersuisut-koalitionen er enige om, at der skal udvikles inden for turismen. Men lad os udvikle på erhvervene. Altså nu har man jo forskellige ting i gang i forhold til for eksempel UNESCOs område ved Ilulissat. Der kommer et stort iscenter. Og det er sådan nogle ting, som vi skal være mere opse på og også have fokus på. Vi ved også, at der er store potentialer i forhold til Midtgrønland. Og vi ved også, at der er forskellige tiltag i gang i forhold til at inddrage andre områder til UNESCOs verdensarvsliste, og det er jo sådan nogle ting, vi sætter vores lid til. Det handler om at have fundamentet i orden i forhold til at give muligheder, og også i forhold til, hvad der er for nogle aktører, vi skal give tilladelser, men det handler om indfaldsportene til Grønland, og det er dem, vi skal sørge for, er på det højeste, og også på det bedste, så vi kan tage imod alle de her turister, vi ønsker, der skal komme hertil. Og det handler også om, at vi skal have bygget flere overnatningssteder og hoteller, således at turisterne har et sted at overnatte. Nu snakker man for eksempel om, hvor meget vi skal spare på landskassen, hvis det er, at vi udbygger de lufthavne, som vi ellers har haft planer om. Og det er sådan nogle ting, vi partier bør finde sammen om, fordi uanset hvad, så skal vi altså finde nogle nye indtægtsveje, således at vi kan
efterkomme de behov og de krav, som befolkningen stiller, især i sociale henseende. Og det er jo sådan nogle ting, som vi sagtens skal samarbejde med andre partier omkring. Men de vigtigste erhverv, Sara, altså, vi er i 2018 i dag. Selvfølgelig kan vi kigge tilbage hele tiden, og hvis vi bliver ved med at se tilbage, jamen så må jeg jo så sige, at i 2014 og 2015, jamen, så har vi blandt andet sagt nej til nogle ansøgninger, fordi det gik ud over de penge, der skulle tilflyde bygderne, og det har vi begrundet vores nej med i forhold til det, der blev nævnt tidligere. Så hvis det er, man skal udvikle over hele landet, så bliver man også nødt til at have fokus på den udvikling, der bør være i bygderne, og der skal man ikke sænke levevilkårene. I stedet for skal man investere. Hvis vi skal snakke om det største erhverv i Grønland, så er det jo fiskeriet, og det er også derfor, at vi skal være omhyggelige og også finde sammen i forhold til, hvad vi kan fremkomme med løsninger på. Altså, Inuit Ataqatigiit er klar over, hvor stort et ansvar vi kommer til at overtage, og det er derfor, vi blandt andet er kommet med et forslag til, hvordan og hvorledes en ny fiskerilov kan tage sig ud. Og det vigtigste i det forslag handler jo om at få et stabilt fiskerierhverv, således at vi også kan få stabile skatteindtægter, uden at det skal betyde, at man slår fiskeriet i smadder, så der ikke kommer nogen indtægter. Men det handler også blandt andet om, hvordan og hvorledes vi mener, at man kan gribe det her an. Og derfor finder vi det stadigvæk vigtigt også at høre, hvad andre har af holdninger. Men det vigtigste er, at vi har det ypperste fiskerierhverv med de bedste vilkår, som for at få dette erhverv til at overleve. Ja, vi var selvfølgelig med i Naalakkersuisut på daværende tidspunkt. Vi skal nok snakke om fiskerilov lidt senere. Kim Kielsen. I 2014 og 2015 snakkede du om nogle tilladelser. Det du nævnte, kan du ikke lige forklare og uddybe, hvad det er? Ganske kort. Jamen, det var at bakke op om finanslovsforslaget. Fordi det er jo finansloven, der bestemmer, hvad det er, man giver penge til. Altså, jeg synes heller ikke, at det er forkert og forbudt at kigge bagud, fordi det er jo noget, som vælgerne også skal have lov til at vælge og også vurdere. Men altså, det vigtigste, vi må sige og pege på, det er altså lufthavne, og det er også turismeerhvervet, der skal udvikles lige så vel som vi skal have hævet det sociale niveau, så at sige, for alle mennesker. Og det handler også om, at vi har realiseret kompetenceløft inden for forskellige faggrupper, og det er også nogle ting, vi skal huske vælgerne på. Og lad os se på finanserne. Altså, vi har forbedret landskassens situation med 1,3 milliarder kroner, og det skal vi da være glade for. Og jeg vil gerne sige, i forhold til uddannelsesniveauet, vi har 3.800 studerende lige for tiden i Grønland, så det går fremad. Bare for nogle få år siden var det kun halvdelen, der var under uddannelse. Så vi er i fremgang, og det er det, vi skal glæde os over. Men selvfølgelig skal man pege på der, hvor der er nogle knaster. Og derfor gør det heller ikke noget, at man også kigger bagud for ligesom at se, hvad lykkedes og hvad lykkedes ikke. De allerfleste vælgere er i beskæftigelse, har arbejde, og så mange ledige har vi heller ikke. Altså, vi har rigtig mange, der er i beskæftigelse og har et job. De fleste har et sted at bo, og man har børn, der går i børnehave osv. Men der er altså også en masse mennesker, som kun lige kan få økonomien til at hænge sammen, når de har betalt deres regninger. Og når vi nu snakker erhverv,
Når vi så snakker om de eksisterende erhverv, hvad er det så for nogle andre erhverv, som kan måske være lyset for de lavest lønnede borgere her i landet? Kan du sige noget om det, Sara? Lad mig først sige, at vi samarbejder jo omkring lufthavnsudbygningerne. Og det er jo blandt andet fordi, at vi har haft et naalakkersuisut-medlem, som styrede økonomien og finanserne. Og det er jo noget, de to partier sammen har været sammen om at skabe den situation, vi har. Selvfølgelig er der en masse arbejde, vi skal have gjort i forhold til erhverv, også i forhold til det eksisterende erhverv, men det er også nødvendigt også at se på nye erhverv. Vi ved jo, hvordan og hvorledes det ser ud inden for fiskeriet. Men selvfølgelig kan man sagtens hælde til, at der bør komme en bedre økonomi ud af fiskeriet, for eksempel ved forædling. Men det, der er vigtigt, det er jo sådan set, at man også får skabt noget mere viden, der bliver her i landet, og det er det, vi skal bane vej for også. Og vi ønsker jo også at være åbne over for turisme og for turisterne udefra, og lade os også lære andre sprog, selvom vi selvfølgelig skal have et solidt grønlandsk sprogbrug og undervisning. Og vi ved jo, at når man er rigtig god på modersmålet, så kan man også have lykkes og være heldig i forhold til at lære andre sprog. Men det handler også om folkeskolen her, og det er her, vi siger, at der inden for folkeskolen, der bør vi have en større fokus på 1. til 3. klasse. Der er alt for få, der efter endt folkeskoleuddannelse kommer videre i en uddannelse, og når vi så har den viden, og også vi har forskellige ønsker for fremtiden i forhold til nye erhverv, jamen så mangler vi altså forskellige uddannelsesmæssige baggrunde for at kunne påtage os et fuldt ansvar. Men vi har selvfølgelig påtaget os et stort ansvar, men vi skal påtage os et endnu større ansvar, og især hvis vi skal udvikle inden for erhvervene, og hvis vi skal have lykkes med de indtægtssøjler, vi har peget på, som skal være de 4 søjler, man bygger Grønlands økonomi på. Og det må vi altså finde sammen om, for at det skal lykkes for fremtiden. Vores levevilkår, hvis de skal være lettere at leve her, hvad kan vi forestille os, der kan være til gavn for os? Der er også rigtig mange mennesker, der arbejder konstant, og som knap nok kan få det til at hænge sammen. Dem skal vi altså også kigge på. Kim? Ja, jeg vil gerne klart og tydeligt her sige, at i forhold til i forhold til smykkestens udvikling med mere smykkestensproduktion og de småskala mineområdet, så er der altså også nogle muligheder her, som vi gerne vil være med til at udvikle. Og her vil vi selvfølgelig også gerne se, at vi selvfølgelig skal have en dialog med de forskellige organisationer om, hvordan vi gør, at vi også klapper på skuldrene af de folk, der sidder med småskala-projekter. Og derfor skal de også have mulighed for at have nogle grænser for, hvor meget de kan tjene, sådan så de også kan bruge det som et fuldtidsbeskæftigelse. Så det vil sige, hvis vi bliver rost, så bliver vores levevilkår bedre. Ja, selvfølgelig. Det er slet ikke det, jeg siger. Selvfølgelig, hvis du ønsker det, så skal jeg nok. Men altså, det er ikke det, jeg siger. Jeg prøver at sige, at vi skal altså have højnet vores forskellige færdigheder. Vi er nødt til at tænke på, at der er nogle beskæftigelser, som også er fra småskala-området.
Hvis vi tænker på, at der er nogle huslejer og nogle indtægter, som knap og nap hænger sammen, og hvis du kommer bagud med en husleje bare en måned, så kommer det hele til at ramle. Jo, det er virkelig store udfordringer, vi har. Uddannelsen skal højnes, og i forhold til pensioner med mere, har vi altså også nogle udfordringer. Her, vi skal absolut ikke røre ved pensionsområdet, hvis det er et ægtepar, og den ene har en pension, og den anden måske har en mindre indtægt, jamen så skal man ikke røre ved den pension, som den ene ægtefælle har. Der skal være lige vilkår, så vidt muligt lige behandling. Vi har masser af udfordringer. Vi er jo udmærket godt klar over det, vi debatterer det konstant, og vi kæmper hårdt for, og derfor har vi hele tiden sagt, at vi skal udvikle os, sådan så der er nye arbejdspladser, der bliver skabt. Det er det, vi har brug for. I forhold til skattefradrag, den person skattefradrag, er ikke klar til at ændre på den. Altså nogle af de første ting, som vi var inde og kigge på, det var personfradrag, således at den arbejdsstyrke derude og arbejde, de har en mindre skattefradrag. Og vi har været inde og kigge på, og jeg har også startet på de forskellige ændringer i forhold til tilskud til børnebidrag, børnetilskud med mere. Nogle af de ting, som vi prioriterer allermest, det er selvfølgelig mellemindkomstgruppen. Det har vi fokus på, fordi vi er udmærket godt er klar over, at de er de, som prøver virkelig, og måske har et godt job og en god økonomi, men de knokler, og de kæmper til hverdag for at få tingene til at hænge sammen, sådan så at de vender og drejer hver en krone og øre. Vi har en rigtig god arbejdsstyrke, som vi også er nødt til at kigge på og få nogle forbedrede forhold, og derfor er vi allerede begyndt med de første reformer og det første stadie af nogle reformer. Men her vil jeg også gerne tilknytte en bemærkning om, at i forhold til boliger, så er det altså utrolig vigtigt, at vi som en familie også har en rigtig god boligforhold. For det første i forhold til, vi skal have en fond til for eksempel barselsdagpenge med mere. Der er rigtig mange forældre, der ikke har mulighed for at holde barsel. Begge forældre kan holde barsel. Der er rigtig mange områder, vi skal løfte, og derfor er vi også nødt til at gå ind og snakke med, og vi er i gang med at snakke med de forskellige organisationer omkring en barselsfond. Og der er rigtig mange, der er enige i det, og som det andet, så er det, jamen, altså, Kim Kildsen fik lov til at snakke meget, meget længe her for et øjeblik siden. Jeg skal lige gøre mit indspark færdigt. Og som det andet, så er vi altså også nødt til at kigge på, at der er de første år af et barn, der er nødt til at have en tryg opvækst, også som også er trygge for forældrene. Der er vi også nødt til, jamen altså, det har vi jo allerede hørt, også under valgkampagnen. De har også hørt noget andet. Jamen, jeg er lige nødt til at minde om, at vi har en meget, meget kort mulighed for at have den her udsendelse i gang. Så analysen her for nylig har netop vist nogle tal, hvor der er 2.800 arbejdsledige ud af 36.000 arbejdsdygtige. Det viser altså, at der er omkring i forhold til, at vi skal sørge for vores unge og børn, og vi skal have uddannelse, og nu skal vi også til at forsørge de her arbejdsledige. Altså, hvordan er det, vi gør for at finde nogle tilpassede arbejdspladser? Det er det, jeg har sagt hele tiden. Jeg har gentaget igen og igen. Miljø, VVM-undersøgelser, miljøundersøgelser, vurderinger med mere. De forskellige arbejdspladser i andre byer end ens egen hjemby. Grøn politik kan man kigge på. Affaldsopsamling. Det er ikke alle, der er nødt til at have en høj uddannelse, men vi er nødt til også at kigge på, at miljøet også skal kigges nøje efter. De forskellige arbejdsområder i forhold til turismen for eksempel, så kan man jo også være turistoperatør. Der er mange områder, som vi er nødt til at højne. Således at de 4 søjler, som
skal styrkes anvendt, jamen så er der rigtig mange muligheder for at støtte op omkring det. Ja, lige præcis. Det er derfor, det er så utrolig vigtigt, at vi støtter op om det og giver mulighed for det. Vi kan ikke tage en menneske og tvinge dem til at arbejde, eller arbejde i specifikke arbejdsområder. Hvis du gerne vil arbejde inden for turismen, jamen, så er du også nødt til at kigge på, om det kan betale sig at arbejde med turisme, eller om de forskellige mineområder, eller de forskellige store selskaber, eller de forskellige arbejdspladser, der bliver skabt. Vi er også nødt til at kigge på, at det skal kunne betale sig at arbejde, sådan så det ikke bare bliver smidt hjem i tid og utid. Og det er alle arbejdspladser, der her taler om, men vi er nødt til at skabe et trygt hjem. Ja, selvfølgelig. Vi er nødt til at gøre det hjem, men så spørger du igen, hvad kan vi så gøre? Ja, i forhold til ressourcerne, i forhold til fiskeriet, jamen så har vi jo altså højnet de forskellige kvoter. De sidste 5 år, så har man højnet fiskernes lommer med 1,3 milliarder for eksempel, og arbejdsressourcerne. Så derfor er vi også nødt til at kigge på, at der er andre områder, hvor det også er en udvikling, der går den rigtige vej. Men de forskellige, jamen de er næsten 3.000. Jamen, hvordan får vi dem op af stolen, så de også arbejder? Arbejdsledet på næsten 3.000. Så ja, der er mere økonomi i vores land. Hvordan er det samfundet, at de mærker det? Der er større og større kløft imellem de forskellige grupper i samfundet. Det kan vi ikke bare se bort fra. Der er ikke færre børn, der er misrygtet. Derfor er vi nødt til at have en mere ansvarlig politisk ledelse. Derfor har vi taget også de sociale anliggender inden for boligområdet, inden for forebyggelse, at man har mere fokus på forældre. Det er nogle af de områder, vi er nødt til at fokusere på, og der mener jeg også, at det er hvis vi skal gå ind og kigge på og sige, jamen der har været en økonomisk udvikling til positiv vej, jamen hvem er det så, de penge, de falder ned i vis lommer? Det er vist ikke de mindre bemidlede, de er faldet ned i deres lommer. Derfor er vi også nødt til at kigge på de, der har et almindeligt arbejdspladser, de, der har bestridet de almindelige arbejdspladser, jamen der har vi måske også hentet nogle penge, og derfor er vi også nødt til at sige, at vi har hele tiden slået på trommer på, at vi er nødt til også at indføre nogle lige afgifter, lige fradrag. Selvom alle snakker om, at der skal være lige behandling og lige vilkår, jamen så er der rigtig, rigtig mange afgifter på de forskellige områder, dagligvarer med mere, som bliver højere og højere. Vi er nødt til at stoppe den her afgift på fødevarene. Vi er nødt til at tænke på individerne i samfundet. Kim, ganske kort. Vi kommer til at snakke om noget andet. Ja, det ville være rigtig dejligt, hvis man ville respektere verden. Det vil jeg sige. Men altså, hvis vi vender tilbage og siger, gå ind og kigger på afgifter med mere, jamen, Inuit Ataqatigiit har selv været inde og arbejdet rigtig meget med afgifter især omkring fiskeriet, så er det 1.500 kroners afgiftsressourcer med mere. Og det skal vi altså lige huske. Altså, ja, vi kan snakke om de forskellige detaljer om afgifter, hvis vi kigger tilbage. Jamen, altså, vi må ikke kigge på, hvad Inuit Ataqatigiit selv har været med til at indføre. Jamen, det er da utroligt, men altså, vi er ikke bange. Vi står ikke tilbage. Vi er nødt til at gøre noget for, at vi kan etablere nye arbejdspladser. Og jeg vil gerne sige, at man ikke skal sige her og stå og påstå, at de mindre bemidlede ikke har fået lidt penge i lommerne. Fra 10.000 til 50.000, så har man altså også ændret den indtægtskurve, der har været også fra 0 til 50.000. Der har været ændringer. I 2012, så var det ikke således, og nu har vi jo så også ændret det sådan, så de mindre bemidlede også får flere penge mellem hænderne. Jamen, der er også andre områder, hvor det blev billigere. Og derfor er det utroligt vigtigt også at kigge på, at der også er andre områder uden for de store byer og byerne. De mindre bygder og de mindre byer, der er der altså også skabt arbejdspladser visse steder, så man skal ikke kun snakke om forværringer.
Алисарнерм инатсит тас иммик ааллакаатитсисутигинеқареермат аннерусумик куани писсангиларпут кисианни киппаасумоқаатигиссагутсигу тасса иммин акилерсиннаасум аалисарн аванна specifikt, men hvis vi lige skal kigge på, hvordan det kan betale sig at have fiskeriet, så er det altså kun Nordgrønland, hvor det kan betale sig at have fiskeriområdet som erhverv. Og så er der for eksempel en analyse, der har sagt, at der er torskebestanden, en af nok, der ligger i Sydgrønland, de er havgående områder, hvor de lever i, så de er svære at hente ind til kysten. For eksempel er der også i forhold til hellefisken, hvor den også bliver mindre. Altså, hvordan skal vi kigge på det her? Skal landet fortsat have fiskeriet som den vigtigste søjle? Ja, det er vi nødt til at indrømme. Og vi er også nødt til at indrømme, at vi også er nødt til at tænke os mere omkring fiskeriet. Og vi er også nødt til at rose fiskefabriksarbejderne. De sidder jo helt som kernen i, at vi får det hele til at hænge sammen her til lands i vort land. Ja, 1.500 kroner i ressourceafgift. Jamen, der er vi også nødt til at kigge på, hvad det er for en afgift, når man så indhandler. Det er langt over 1.500 kroner, man også er nødt til at betale i afgift. Det skal vi altså lige huske. Men altså i forhold til fiskeriet, så er det vigtigste arbejdsopgave, vi kommer til at sidde med, det er i forhold til fradrag, personfradrag, men også selskabsskatten. Der er vi altså nødt til at lade være med at smadre det hele, fordi i forhold til fiskeriet og arbejdsressourcen, og så er der rigtig store muligheder for at hente indtægter. Og der skal vi altså også åbne lidt mere op til at gøre det mere nuanceret, og det er vi også nødt til at indrømme politisk. Og vi er også nødt til at kigge på fiskeriet mere åbent. Ja, selvfølgelig skal det være på baggrund af en bæredygtig udvikling og en bæredygtig brug af ressourcerne. For hvis ikke vi gør det, så går det ud over fiskerne, så går det ud over den næste generation. Men fiskerne skal stadigvæk kunne leve af fiskeriet. Også i de næste par år er vi nødt til at indrømme og også sige, at vi inden for fiskeriet også er nødt til at kigge på, at vi skal altså gøre det bedre. Og vi er altså nødt til en bedre drift og ledelse. Og derfor er det også utrolig vigtigt, at man også som parti kan samles om netop det her område. Og hvis man skal som parti stå i spidsen, så er vi også nødt til at kunne hænge sammen politisk også i partiet. Og derfor kan jeg sige, at det har desværre ikke har kunne hænge sammen hos Siumut, da de sad i spidsen, fordi at det er utrolig vigtigt, at vi hele tiden husker, at det er mennesket, som skal være i kernen, og det er mennesket, der er ressourcen. Derfor er det mennesket, er det vigtigste, der skal være i centrum, og derfor er vi også inden for fiskeriet nødt til at gøre det bedre, end vi har gjort bedre end tidligere og nu i dag. Vi kan gøre det bedre. Vi skal alle er nødt til at blive lyttet til. Vi er nødt til at lytte til resten af befolkningen omkring fiskeriet. Lad os gøre et godt arbejde, hvor alle også bliver lyttet til. Det vil vi meget gerne arbejde for fra Inuit. I har snart i 5 år nu sørget for, at man kan fiske stille og roligt, og at man kan have en god indtægt. Er det realistisk, at det kan fortsætte de næste 5 år? Altså, spørgsmålet går på, om Siumut vil indføre de her 5-årige kvoter. Altså, det jeg må sige, det er, at vi selvfølgelig har indbygget nogle forskellige muligheder. Nu kan jeg høre, at Inuit Ataqatigiit har ændret holdning i forhold til den proces, vi var ude for år tilbage. Altså det, du sagde til nede i Narsaq til befolkningen dernede, der har du altså ændret holdning.
Hvad sagde man fra IA's side? Og det lød til, at der var en IA-kandidat, som gik enegang i forhold til at komme med løfter over for befolkningen i Sydgrønland. Jamen, altså, men Siumut mener jo, at der skal være 5-årige kvoter. Jamen, det jeg vil sige er, at i forhold til de forskellige muligheder, der er, jamen så har man selvfølgelig kommet med det her forslag til Naalakkersuisut, og der har Naalakkersuisut og der har Inatsisartut medlemmerne kommet med forskellige påpegninger i forhold til, hvad der skal være forbedres og hvad der skal ændres. Og derfor så har man altså brugt, jeg ved ikke hvor længe, altså mere end et år på at hele tiden at korrigere og ændre. Og nu har man altså snakket i årevis på at få en fiskerilov, og det er jo trods alt landets vigtigste erhverv og indtægter. Jamen, holder I fast i 5-årige kvoter? Ja, vi holder fast i 5-årige kvoter, således at vi inden for 5 år kan komme med nogle muligheder for at afskrive for eksempel nogle lån, man har optaget osv. Og det er blandt andet det, vi mener fra Siumuts side, at det kan man også give 10-årige muligheder for. Sarah, I snakker om 15 år. Det er jo næsten en hel generation. Hvis vi siger, at en generation tager 25 år. Jamen, hvis vi skal vente 15 år, er der så ikke nogen, der er ved at være trætte af at vente? Nej, det tror jeg ikke, fordi vi har i vores forslag indarbejdet muligheder for, at de unge kan komme ind på fiskerierhvervet, lige så vel som vi har stillet forskellige muligheder op for, hvordan de unge kan komme ind. Det bør være 15 års tilladelse, man giver, især når vi snakker om udenskærsfiskeri. Og når vi ser på det kystnære fiskeri, så er det utroligt dyrt og omkosteligt. Og hvis det er, at man skal have en stabil indtægt og en stabil rentabel økonomi som fisker, jamen så har de jo også brug for netop en årrække til at konsolidere sig med deres erhverv. Så det handler om stabilitet og det at have mulighed for at konsolidere sig rent økonomisk inden for sit fiskerierhverv. Og det vi også skal huske på, det er, at landskassen kommer til at få glæde af det, lige så vel som skatteindtægterne også vil være at se der. Altså, det handler jo ikke om at snakke om, hvad der skete i 1990'erne. Vi er i 2018. Vi ønsker at se fremad. Vi ønsker ikke at gå tilbage i tiden hele tiden. Meget, meget kort, Kim. Tak. Jamen, så vil jeg sige til dig, altså den lov, man indgik i 1990'erne, den er stadigvæk i funktion, hvor vi siger, det er jo den, der er stadigvæk er i brug. Og jeg vil også gerne tilføje, at i 2012, der lukkede man af for, via paragraf 10, lukkede af for de unge fiskere, der ønsker at komme ind på markedet. Og det er blandt andet det, vi har gjort, og det vi har gjort noget ved at ændre på, således at der kom 2700 unge fiskere med ind i fiskerierhvervet. Nu skal vi til noget andet. Der er en masse mennesker, som flytter fra Grønland. Nogle siger, at de flygter ud af Grønland. Men altså, der er mange forskellige årsager. Blandt andet peger man på sundhedsvæsenet, blandt andet. Måske kan det være et manglende arbejde, der er grund til, at man flytter. Det kan være et af årsagerne blandt mange. Men hvis vi ser det under en, så må man jo sige, altså, at der er nogle borgere, der føler sig omsorgsvigtet fra det offentlige side. Der er jo tale om, at folk debatterer blandt andet på de sociale medier, at de har meget dårlige levevilkår.
Og det kan der måske være noget om. Er det for tungt med levevilkårene her til lands, og at man så bliver nødt til at flytte til andre lande? Kan det være rigtigt, Sara? Altså, hvis vi ser på de lande, vi sammenligner os med, så kan det være hårdere i forhold til hverdagslivet. Vi har dyrere fødevarer, og det koster mere i husleje at bo her. Så derfor så har vi altså også noget arbejde at gøre her i fællesskab. Altså, vi blev jo ellers lidt flere indbyggere og frem til 2013, men altså siden har vi jo så set en udvandring, og vi er blevet færre endnu. Og det er derfor, at vi bliver fra Inuit Ataqatigiits side siger, at vi ønsker at skabe et Grønland, som er stort og som er rummeligt og som har plads til alle. Fordi uanset hvad, så skal vi gøre, hvad vi kan for at få endnu flere til at bo i Grønland. Og selvfølgelig handler det om værdier. Det handler om en værdidebat, vi skal have. For eksempel i forhold til, hvordan vi inkluderer andre, og hvordan vi måske ser skævt til, at andre ikke taler grønlandsk eller ikke taler dansk osv. Og det handler jo om at se på, hvilke former for muligheder vi skal kunne stille disse mennesker i udsigt. Men det handler også om det almindelige menneskesyn, vi har, den måde, vi betragter hinanden på, og der har vi altså noget, vi skal have forbedret, og det er det, jeg mener, vi skal forsøge at gøre bedre for fremtiden, fordi det bliver altså det, der bliver udslagsgivende her i Grønland til valget, fordi hvis det er, at vi ikke får vendt bøtten, og således, at der bliver færre, der flytter herfra, jamen så ved jeg ikke, hvor vi står henne. Det er derfor, at vi bliver nødt til at gøre, hvad vi kan for at tiltrække endnu flere mennesker til at bo her i Grønland, og vi skal også være meget mere inkluderende, og vi skal også være mere accepterende, og også være sammen om de ting, som vi synes er værdifulde i hverdagslivet, og uden at tænke på, hvilke farve øjne du har, eller hvilke hårfarve du har. Lad os komme videre, således at vi har et Grønland, der åbner op for diversitet og kan rumme diversiteten. Kim Kielsen, det at kunne være sammen med andre. Hvis du gik ud af Siumut og ville etablere dit eget parti, hvad vil du så gøre for at tiltrække dine meningsfæller? Tak. Det er godt, at Siumut er det første parti, som blev dannet i Grønland. Og det allerede dengang, så grundlagde man tanken om, at Grønland skulle gå vejen hen mod uafhængighed. Ja, det er klart, at det er jo et frihedstegn. Og det er et af demokratiets spilleregler, nemlig at man har lov til at komme med sin mening. Og jeg vil også gerne nævne, eller det blev sagt, at vi er blevet færre her i Grønland. Det passer ikke. I 2017 blev vi 17 flere borgere her i Grønland. Når man så tænker på de her forskellige situationer, jamen det kan godt være, at vi bliver færre eller flere, men altså vi skal også se på, hvad årsagen til, at man flytter ud af Grønland og finde ud af, hvad det er. Det kan være, at man som pensionist måske får bedre forhold, eller får flere penge lige frem som folkepensionist, når man flytter til Danmark. Men altså, vi ved jo blandt andet også, at hvis man er dansk statsborger eller dansker og flytter tilbage til Danmark, så er der mange, der flytter videre til Spanien, når de når deres pensionsalder. Og vi skal også se på, at nogle af årsagerne kan være, at ægteskabelige forhold, der gør, at man flytter andre steder hen. Og selvfølgelig er der også boligspørgsmål og manglende børneinstitutionspladser, der kan være årsagen. På onsdag, dagen efter valget, så vil uden tvivl en af jer stå i spidsen for at forhandle jer frem til en Naalakkersuisut-koalition. Sara Olsvig, hvem er tættest på jer? Det er jo vælgerne, der skal vælge på tirsdag, hvem det er. Lad os sige, at på onsdag starter arbejdet.
Og fra på onsdag af, så må vi altså komme ud over problemerne med at få valg i utide og skifte landsstyremedlemmer ud og så videre. Det må vi komme over således, at det ikke er sådan en situation, vi kommer til at stå i igen. Vi bliver nødt til at have en arbejdsproces, som befolkningen kan genkende og stole på, og vi bliver også nødt til at lytte til alle fra fjern og nær, i stedet for at stå på en spids og så bare delegere ud og sige, hvad skal du mene, og hvad skal du sige? Vi mener, at det handler om sammenhold, og det handler om at kunne se ud over sin egen næsetip, og også at børn er nysgerrige på livet og verden som sådan. Kim Kielsen, hvis det er dig, der skal lede efter en koalition, hvor vil du så lede? Jamen, jeg vil lede blandt dem, der er blevet valgt ind, selvfølgelig. Altså i forhold til udskiftning af naalakkersuisut-medlemmer, selvfølgelig så har naalakkersuisut-formanden en pligt til at skifte ud, hvis ikke et udpeget medlem af naalakkersuisut varetager sit arbejde og løfter, som han skal eller hun skal. Man skal heller ikke bare sidde i sin stol og vente på, at valgperioden er overstået. Nej, jeg har ikke nogen grund til bekymring, og heller ikke ved at sidde som formand for naalakkersuisut, og jeg vil heller ikke være bleg for at fyre et medlem af naalakkersuisut, hvis ikke vedkommende løfter sit arbejde og gør, som der bliver sagt. Og det handler også om, at vi skal have et nært og tæt samarbejde med borgerne. Det er noget, som Siumut er kendt for. Og vi lytter til alle røster, også ude fra kysten. Så derfor så arbejder vi med forskellige muligheder. Vi har gjort, hvad vi kan for at tækkes vælgerne. Vi har sænket elpriserne, og vi er parat til at gøre det igen. Tak, Kim Kielsen. I er jo formand i 2 for de største partier. Mange tak for at træde op her til Head and Head-udsendelsen. Og mange tak til dem, der er her i salen, og også tak til lytterne og seerne. I morgen aften er det alle formænd og lederne af partierne, som skal stå for skud. Tak for jer.